Hej, i dag vil jeg gerne forklare noget om bremser. Hvordan forbremser fungerer, og hvordan man adskiller og samler den igen på en korrekt og sikker måde. Forbremser med skiver og klods er et hydraulisk bremsesystem, der bruges på de fleste moderne køretøjer. Systemet består af hovedsageligt af en bremseskive, en bremsekaliber, bremseklodser og et hydraulisk system, der fører bremsevæsken ud til kaliberen. Når man trykker på bremsepedalen, sendes der et hydraulisk tryk fra hovedcylinderen gennem bremseslangerne og ud til kaliberen. Inden i kaliberen sidder et eller flere stempler, som bliver presset ud og klemmer bremseklodserne ind mod bremseskiven. Friktionen mellem klodserne og skiven omdanner bevægelsesenergien til varme og derfor hjulet til at bremse ned. Når man kan se bremseskiven og kaliberen, begynder man at fjerne de bolte, der holder kaliberen fast. Kaliberen kan derefter forsigtigt tages af og hænges op med en tråd eller bremsekrog, så bremseslangen ikke bliver trukket eller klemt. Nu kan man tage bremseklodsen ud, de sidder typisk i nogle føringer i kaliberen, og de skal kunne glide frit. Her kigger man efter, om klodsen er slidt ujævnt eller er for tynde. Hvis de er under minimumstykkelsen, skal det udskiftes, så man kan se på tolerancedata. Når klodserne er taget ud, kontrollerer man bremseskiven, men man tjekker for rust, ridser, revner eller uens slid. Hvis skiven er for tynd eller ujævn, bør den udskiftes. Det er også en god idé at måle skivens tykkelse med skydelærer og sammenligne den med fabrikantens specifikationer. Inden man samler bremsen igen, presser man kaliberens stempel tilbage med specielt værktøj. Først monterer man bremseklodser i deres føringer. Man kan give føringerne en smule bremsefedt, så klodserne kan bevæge sig frit. Derefter sætter man kaliberen tilbage på plads over bremseskiven og spænder monteringsboltene til med det rigtige moment, så de sidder ordentligt fast. Det kan man se på tolerancedata. Når kaliberen sidder på plads, pumper man bremsepedalen et par gange, indtil man kan mærke, at pedalen bliver hård igen. Det betyder, at stemplen har presset klodsen ud mod skiven, og systemet er klar til brug. Bagbremser med skiver og bremseklodser fungerer. En bagbremse med skivebremser består af en bremseskive, kaliber, stempel og bremseklodser. Når man træder på bremsepedalen, skaber systemet hydraulisk tryk, som presser stemplet ud til kaliberen. Derfor bremseklodserne til at klemme om skiven, og friktionen bremser hjulet. På mange biler er håndbremsen også forbundet til bagbremse, enten mekanisk via et kabel, der trækker i bilen i kaliberen, eller elektronisk med en lille motor, som aktiverer stemplet. Når man skal adskille bagbremsen, starter man med håndbremsen, skal det være frigjort. Derefter løsner kaliberboltene og tager kaliberen af. Man passer på, at bremseslangen ikke hænger i spænd. Bremseklodserne tages ud, og bremseskiven kan skiftes. Når man samler den igen, presser man stemplet tilbage igen i kaliberen, så der er plads til klodserne. Derefter monteres skiven, og klodserne i kaliberen skrues på, og alt spændes med korrekt moment. Tromlebremser er et bremsesystem, der bruges på baghjulene. Systemet består af bremsetromle, som er fastgjort til hjulnavet, samt 2 bremsebakker med belægning, der presses ud mod tromlens inderside, når man bremser. Trykket kommer enten fra hydrauliske hjulcylinder eller mekaniske arme, afhængig af typen. Når man skal adskille en tromlebremse, starter man med at fjerne selve tromlen. Hvis tromlen sidder fast, kan man bruge en gummihammer eller skruehuller til at løsne den. Når tromlen er taget af, kan man se bremsebakkerne, returfjederne, håndbremsarmen og hjulcylinderen. Det er vigtigt at tage billede af, før man adskiller delene, så man kan huske placeringen og fjeder af opslag. Herefter kan man fjerne fjederne, løfte bremsebakkerne af og tage dem ud af deres holder. Man kan kontrollere bremsebakkerne for slid og utætheder omkring hjulcylinderen. Hvis der er olie eller bremsevæske, skal det repareres. Når man skal samle tromlebremsen igen, starter man med at montere de nye eller rengjorte bremsebakker på plads. Sørg for, at fjederne monteres korrekt, og justeringsmekanismen sidder rigtigt. Derefter sættes tromlen på igen, og man kontrollerer, at den kan dreje frit, uden at bremserne hænger.